Hej, jeg hedder William og er områdeleder hos Falck på Bornholm. Vi har igennem det sidste halve, hvis ikke helt år, arbejdet med at lave et system for affaldssortering. Og derfor tænkte vi, at det har rigtig mange af jer andre måske også gjort, men det kunne være, at I ikke er nået helt i mål. Det kunne være, at I havde brug for lidt inspiration til at komme helt i mål med jeres affaldssortering rundt omkring på faldsstationerne i Danmark. Så derfor så kommer her en videoindflyvning til, hvordan man kunne gøre det. Men først lidt omkring, hvad det egentlig er for nogle regler, der gælder. Der findes en affaldsbekendtgørelse, som trådte i kraft den 31.12.2022, som taler om, at erhvervsvirksomheder skal sortere deres affald. Det har man jo så skulle gøre gennem et stykke tid, og derfor skal vi også se at få det sidste på plads. Affaldsbekendtgørelsen taler om 13 grupperinger af affald, som man skal forholde sig til på den ene eller den anden måde. Og for lige at nævne dem, så er der tale om glas, metal, plast, være så hård og blød, papir, pap, madaffald, haveaffald, træ, rent træ til genanvendelse, som man kalder det. Der er tale om tekstiler, mad- og drikkekartoner, genanvendeligt farligt affald. Det kunne være batterier, elektronikskrot, hvad man nu har, og med sådan en fraktion er der jo tale om, at man skal forholde sig til de lokale forhold. Hvad er det, man har der, hvor man er? Man skal forholde sig til genanvendeligt PVC-affald og andet affald, som kunne være egnet til materiale nyttiggørelse. Det er det, man populært i dagligdagen kalder småt brandbart affald eller restaffald. Ja, hvordan har vi så forholdt os til det her lokalt på Bornholm? Det bærende princip, når man snakker om affaldssortering, det er kildesortering. Og det med kildesortering, det er, at der hvor affaldet opstår, så tæt på der skal man sortere sit affald. Hvis man først har taget et æbleskov og blandet sammen med noget papir, så har man forurenet papiret, og så er det ikke længere egnet til genanvendelse. Så derfor har vi tænkt i, at vi lavede et system indendørs, typisk på faldstationerne i køkken-alrum, opholdsrumregionen, hvor vi har lavet en affaldsø, hvor vi har lavet 5 fraktioner og returpantsflasker. Og det har vi fået puttet ned i 4 stativer. Vi kommer ned om et øjeblik i den her video, kommer vi ud i praksis og ser, hvordan vi har gjort det. Og der vil vi også se de her stativer. Til det kan jeg sige, at de bestilles hos Abena, og der har tidligere til de bygningsansvarlige på faldstationerne, når der er blevet udsendt materiale fra bygningstjenesten omkring, hvad det er for nogle stativer, man anbefaler at bruge til affaldssortering, og hvor de kan bestilles hen, som sagt hos Abena. Stativerne findes i flere størrelser. Det viser vi, når vi kommer ned og ser det på stationen. De kan være i et delt, altså have en sæk på, men de kan også deles i 2, så man har 2 fraktioner på det samme stativ. Hos os har vi valgt at inddele det ene stativ i pap-papir, et helt stativ, fordi det fylder meget. Her tror jeg faktisk, at vi springer over og ser det, og det fortæller jeg, når vi står dernede og kigger på det. Så siger jeg det i stedet for. Godt. Så nu er vi kommet ned til køkken-opholdsstuen på stationen her i Rønne, hvor vi har lavet en affaldssøg for det indvendige affald. Det, som vi har valgt, bliver genereret her på det, man kan sige husholdningsagtigt affald. Vi har valgt at sætte en oversigt op over, hvad er det for nogle stativer, og hvilke af dem har en hel fraktion, og hvilke er todelte. Så har vi ovenover det enkelte stativ, man skal måske lige se. Her har vi et stativ, som er et del. Det er god grund for pap og papir. Især pap tit fylder meget, og derfor har vi valgt at sige, at det er et helt stativ, så det kan være der. Den næste her, der har vi valgt at sige, at den er todelt, og det er stativer fra Abena, hvor man kan sætte en sæk på, og så bliver de låst til at fungere faktisk super fint. Man kan se, at der er noget i. Hvis man er i tvivl om, hvad det er, der må komme i, f.eks. madaffaldet her eller mad- og drikkartoner, så står der en god vejledning, som man kan hente på Marius Pedersens hjemmeside med, hvad man må komme i og hvad man ikke må komme i. Og de ligger tilgængelige for deres erhvervskunder og er lige til at skrive ud af et stykke plastik. Så det var det indvendige affald.
Så går vi ud i garagen og kigger på de fraktioner, hvor vi har lavet en lille affaldssø, som tidligere nævnt, som vi selv håndterer. Så kommer vi ind fra køkkenet og opholdsstuen og kommer herud i garagen. Der har vi lavet en lille affaldssø her, hvor vi på samme måde har lavet en oversigt over, hvad det er for nogle fraktioner, som man kan bortskaffe her. Og det er jo så vores valg. Det kan se anderledes ud på andre stationer. Det man kan læse sig til et eksempel, det er at vi for eksempel håndsprit. Den spørger mig ikke hvorfor, men det er jo hård plast, men der er nok en lille rest håndsprit, og derfor må den ikke komme i hård plast, men skal have sin egen fraktion og bortskaffes. Porcelæn, det er ikke meget, men der kunne være en kaffekop en gang imellem, og det har vi så valgt at sige, at vi har en skåret tallerken, så det har fået sin egen bøtte. Og ellers så er der de der småt elektronikskåret batterier, lysstofrør, pærer. Det her det er 3 fraktioner, og de skal i hver side, når man kommer op på menustationen, så skal de forskellige steder hen. Men vi har valgt at sige, at vi har bare en beholder, putter det dernede i, kører op med det på miljøstationen, og deroppe går vi rundt og putter det i de steder, fordi det er jo ikke noget, der smitter hinanden. Så sådan kan man jo godt putte flere forskellige fraktioner i, og så selv sortere det op på miljøstationen. De her fraktioner, det er noget, vi selv håndterer. Vi har returplast her. Udover, der skal vi går og venter på, at selve stativet kommer, hvor de her sække, de skal sidde på. Det kan bestille hos Marius Pedersen, både returplastsækkene, og det smarte ved dem er, at der er sådan nogle stiplede linjer i, så luften kan presses ud af huller eller stiplede linjer. Man kan se, der er sådan nogle små huller rundt omkring, og derfor så, når man har fyldt en plastpose, så kan man smide den i papcontaineren ude bag ved stationen, og så tager de det med på den rute, eller sætter den ved siden af papcontaineren, så får man det tømt der. Så det er noget, der kan bestille hos Marius Pedersen, både returplast, det er kun plastfolie. Nu kigger jeg lige her og tænker, at den her, den skal ikke i plastfolie, men sådan alt begyndelse er svær. Den skal vi så lige have over et andet sted. Herover der har vi også en, som Marius kommer hen der for os, men i første omgang så samler vi det sammen her. Tekstiler, det var en af dem, vi skulle forholde os til. Der har vi valgt at sige, at der kommer formentlig så meget af det, tror vi på, at det har vi en container til ude bag ved stationen. Så det er sådan lidt en kombination. Og hvis man kigger igen på det her, så er det super smart, at Marius har lavet for eksempel plast blandet. Det kan man da godt være lidt i tvivl om, hvad er det egentlig, der må komme med, og hvad må ikke komme med. Og der har Marius lavet hele forarbejdet. Så gå ind, man skal have et login, så det er den bygningsansvarlige, som har et login til Marius Pedersens hjemmeside for erhvervskunder. Der ligger alle de her sorteringsvejledninger. Dem kan jeg anbefale, man bare lige downloader og skriver ud og indstøber i plastik og sætter op. Det hjælper folk med at kunne se, hvad der må komme med infraktioner og ikke må. Jamen lad os gå ud bag ved stationen og så kigge på vores containerplads, som vi lige har lavet. Da vi startede på det her affaldssorteringsprojekt, så havde vi jo 2 container ude bag ved stationen. Vi havde en kæmpestor vippe-stålcontainer til blandet affald, restaffald, småt brandbart, og så havde vi en til pap og papir. Og de stod egentlig bare bag ved stationen. Vi vurderede, at når vi nu skulle have så mange forskellige fraktioner, så var det godt at få lidt styr på det. Så vi har valgt at lave en plads med fliser. Der er jo også lidt i forhold til skraldemændene, at de skal kunne køre ind og ud adgangsvejene til det her. Så vi har simpelthen lavet en affaldsskov, indhegnet affaldsskov. Så lad os gå ind og kigge på den. Og herinde, der har vi samlet alt affald. Og det er bare løgn, når jeg siger, at vi kun havde 2, fordi vi havde selvfølgelig også noget metal. Og det er et af eksemplerne. Det er ikke Marius Pedersen, det har vi en lokal ophugger, som kører rundt med lastbil og tømmer de her fade. Så der har vi metal og en sorteringsvejledning, hvor man kan se, hvad man må komme i og hvad man ikke må komme i. Og lige på det der er det faktisk det meste, der må komme i den. Vi har her lokalt, fordi vi har assistancefolk, altså autohjælp på stationen, så har vi en masse akkumulatorer fra vores autohjælpskunders batterier, og den har vi også placeret herinde i. Der er så også en sorteringsvejledning. Vi skulle jo ifølge affaldsbekendtgørelsen forholde os til rent træ til genanvendelse. Det har vi også valgt at samle herinde.
Og det er typisk, for vores vedkommende får vi en del varer hjem på engangspaller. Det har vi samlet her, og så kører vi det selv op en gang imellem. Så har vi herinde de tekstiler, vi samler rundt inde på stationen, hvor vi har en sæk. Dem kan vi så gå herud med. Og det må jeg jo sige, når jeg kigger i, jeg er lige kommet tilbage på sommerferie, det kan jeg jo se, at vi genererer en del tekstilaffald allerede. Vi har så valgt at have nogle pladser, lave lidt systematik i det, så man kan se, hvor skal containerne ind og stå, så det er det samme sted, de kommer til at stå. De er markeret både her og på låget, så folk ikke er i tvivl om, hvad det er, der skal ned i. I en verden, hvor man lige kommer løbende herud, så er det vigtigt at få skiltet de her container. Så det har vi gjort. Marius har lige fået ekstra klistermærker af dem, så vi har sat både på siden og på låg. Smag og behag. Madaffald, småt brandbart restaffald og så pap og papir. Og det er jo klart, at det sidste hen, vi gik fra at have en stor vippecontainer, stor stålcontainer, hvor man bare et ordentligt hul og smed alt affaldet i. Så det er jo en område, og det er jo den her i dag. Og når man starter med det her, så bliver den hurtigt fyldt op, kan jeg ligesom fornemme, fordi man skal lige i gang med alt det affald, vi sidenhen har puttet kun i den her. Det er jo det, der skal ud i alle de andre container, og derfor så skulle vi jo gerne gå fra at have store stålvip-container og over i, her det er 1000 liters container. Det skulle vi gerne klare os med på sådan en station som Rønne her, fordi at alt det andet affald gerne skulle ud i de andre container. Men der skal arbejdes lidt med det, og som vi har set undervejs, så er der måske nogle ting, som lige er kommet i den forkerte container, men alle begyndelser er svære. Så held og lykke med affaldssortering på den station, som du nu er på, og håber, at det her kan give lidt inspiration til lige at komme i mål med det sidste, hvis der er noget, I mangler. Hej hej.